Abi. Vi skal ud og samle to venner af en flot præmie. Op to piger, tror jeg, der skal have en trøje og lidt halstørklæde og en tur i den her fede Audi. Det bliver godt. Hvordan er den at køre i? Den er voldsom. Den siger ikke rigtig noget, og den føles heller ikke rigtig noget, men det er godt nok voldsom. Hej med jer. Hej. Og tillykke med præmien. Mange tak. Tak. Mark. Rikke. Ida. Mark. Ida og Rikke, hvordan er det at være ude og køre i Audi sammen med Margrethe? En fornøjelse indtil videre. Altså, jeg tror i hvert fald, at det er det flotteste lift, jeg nogensinde har fået. Og det hurtigste. Hvordan er det med sådan en optag til en Brøndby kamp? Åh, jamen, hvis det skulle være på noget tidspunkt, så skulle det da være i dag. Det skulle det da. Tak for en rigtig fed oplevelse. Det var fantastisk at opleve VIP. Vi er super glade for det. Ærgerligt, at Brøndby vandt, men vi prøver igen næste gang.